Velkommen til Slagerup Kirke, St. Michaels. Jeg står her med Jesus, så jeg tror lige, jeg tager min hat af. Jeg hører til dem, der synes, det er meget mærkeligt, at vores kirke er lukket. Rigtig mærkeligt. Og så kom jeg til at tænke på figuren af Jesus. Vi er stående her i koret i kirken. Og der er jo nogen, som gennem mange år har ment, at det er smertensmanden. Det er den lidende Jesus. Det tror jeg slet ikke, fordi krisen har fået mig til at tænke på rigtig mange forskellige ting. Og herunder også selvfølgelig vores kirke og Jesus, det nye testamente. Jeg tror, vi skal et helt andet sted hen. Vi skal til Matteus evangeliet, kapitel 6. Det vi har her, det tror jeg på, er den Jesus, der tager alle vores bekymringer på sine skuldre. Alt det, vi går og tænker på og vender indad i øjeblikket her under krisen. Mange er jo ensomme, desværre. Og der har vi altså Jesus. Tænk på ham. Han tager det på sig, så du kan blive frit menneske igen, når coronakrisen er færdig. Lidt interessant er det også med figuren her. Den er sandsynligvis oprindeligt stået i Slangerups klosterkirke, Vor Frue, over ved Svallergade. Og den er skåret i 1400-tallet, tidligt før 1400-tallet, og den har en meget smuk bemaling. Stadigvæk en hel del af det er velbevaret. Og der mangler nogle væsentlige ting. Der mangler det, der fortæller Jesus situationer. Det er derfor, jeg vælger at tolke den, som jeg gør. Og så er der klosteret blevet revet ned i 1555. Så er den havnet herovre i vores St. Michaels kirke. Og der har den så været lige siden. Nu står den så heroppe i koret og er ikke nogen museumsgenstand som sådan, fordi både ja, jeg og andre, vores brudepar, konfirmander og så videre, jamen de skal da hen og klare Jesus hen og snakke med ham. Og det er vel egentlig også det, vi har ham for. Det er vel også det, vi har den aktive Bibel til. Så det var min lille fortælling i dag fra vores desværre lukkede kirke. Og jeg skal da gerne komme med flere små fortællinger, hvis der er interesse for det. Tak.